Velkommen her til Laurits.com Vejle, Mike Garrett, hvor vi kan få dig til at føle som Tom Cruise fra Top Gun. Og nu må jeg hellere tage brillerne af, det er jo ikke Nevada her, det er Vejle. Så velkommen til igen. Jeg har fundet et par sjove livsstilsbiler fra 80-90'erne her, som I har mulighed for at blive med på derhjemme. Som sagt først, Kawasaki GBZ600R Ninja. Det er lillebroren til den fra filmen. Det er en, jeg har fundet. Den har stået, ikke kørt siden 2006. Og fremstår faktisk næsten som en ny motorcykel. Så byd med. Her står vi så ved den her dejlige Rover 400. 4 dørs jo. 1,6. Kun kørt 50.605 km. Den har stået stille i over et halvt år, så hvis man lige pusser den lidt af her, så er der faktisk næsten en ny bil nedenunder. Men altså, man skal lige kende ham med svejseren også, der laver et par hjørner på den, men en dejlig fin bil. Og lækker luksuskabine, engelsk luksuskabine med plyssæder, det bliver ikke bedre det her. Har man kommet på første klasse for virkelig små penge, så er vi kommet til det her 60'er-ikon OBGT. Den var jo så fed, at de lavede en nyere fortolkning af den, men det er det her, der er den rigtige. Og jamen altså, den skal også have lidt, altså, det er så ikke... Det er ikke lige det hele, der kan gå væk med en klud, så man skal lige kende en god ven, der kan svejse lidt, så kan man få en drengedrøm af en bil her. Virkelig lækker lille tysk sag. Det er Opel Kadett og Opel Rekord mekaniske dele, så den er billig og nem at gå til. Og som sagt, det er en dansk bil med dansk afgift. Og her har vi så den her VW T3 bus på hvide plader. Så man kan have masser af passagerer med hernede, og der er en ny kabine i. Det er en 1,6 turbodiesel, så man kan bare køre for små penge. Det er den perfekte. Ungerne vil elske at blive hentet i den. Tag drengene med på tur. Hvis du tør, så lån den ud til lillemor og hendes veninder. Og så tør lidt af her indvendigt. Det er vist bedst fra sidste fest. Men drømmen er klar her. Så er vi tilbage ved det her Top Gun Tom Cruise tilhørende jakke. Da jeg lige skal i lidt bedre form, så er det vist bedre, at jakken den følger med cyklen. Så når du kommer kørende på din nye motorcykel her, så kan du være velklædt, ligesom Tom fra filmen. Og det kan godt være, at jeg glemmer solbrillerne her. Så whole package, byd løs. Og nu er det altså koldt her. Det er ikke Nevada det her, men det er Mike Garrett i Vejle. Ellers et unikt sted, og der står en Ferrari og kører i baggrunden. Så kom og se, byd med. Og på gensyn.